great, sensational, and colossal story ever brought to the screen. Don't miss this once-in-a-lifetime chance to see this electrifying attraction, which will be the most talked about picture in years. Yeah, yeah, men det der altså en dansk film. Men ikke nogen helt almindelig film. En festlig historie, overraskende fortalt i et helt usædvanligt udstyr, og i tilgift en række nye ansigter i dansk film. Og populære skuespillere på en ny måde. Hvis du går i kirken. Hallo? Is it New York? Okay, honey. Det er også de satan, som jeg kender. Hvad fanden står de forbandede knægte? Nu må I ikke være for strenge. Herregud, de unge mennesker. Hold kæft, Tyre, det har du ingen forstand på. Ja. Nej. Nej, vi er ikke interesserede i en forbindelse med Birkø. Vi retter blikket mod fastlandet. Næste år får vi fast færgeforbindelse. Og så kommer turisterne. Og hvem ved, hvad der så sker? Jeg er lige glad med jeres færge pjat. Og jeg er lige glad med dine knægte. De er lige så sløve og slappe som alle andre. Vores drenge er 1000 gange mere værd end dine fjantede, fnisende pigebørn. Guld og grønne skove handler om 2 små øer midt i verdens have. Om ung kærlighed og sød romantik. No. Him. I Amerika. Kan man også sidde sådan her, og nyde en dejlig nat, stjernerne og morgenen. Og så kan man se film samtidig. You know, driving. Oh, lovely. Guld og grønne skove er historien om, hvordan det går, når kærlighed og kildevand bliver til kærlighed og olie. I kan godt tage det stads af igen. Undjern, min far. Det bliver ikke anderledes. Men hvem ved? De må hellere selv se denne usædvanlige film. Of course! You won't believe your eyes! You'll never see what you'll see in this masterpiece of Star Army! Hey! Don't try to stop me! Hey!